Okay, jeg vil fortælle jer om indeksering. Vores eksempel af indeksering her, det er Danmarks eksport i milliarder kroner. I år 2007, så har du 554 milliarder kroner, der bliver eksporteret. Se, her er indekset 100. Det der er ideen bag, at du indekserer, det er, at du har det er meget lettere at se relativt til de andre tal for de andre år med eksporttallene. Så du kan se her 454 i forhold til 496. Det er lidt svært at se procenttallene for sig, men med indekseringen, så har du procenttallene direkte. Måden du så indekserer på, det er, at du skriver tallene ind her, her, her og her. Og det du så gør hernede, det er, at du skriver lige med D4/5,54. Så får du 100, fordi at du har divideret det her med 5,54. Så det du så gør her, det er, at du klikker på den her sorte lille boks her, og så trækker du den hen. Det den så gør, er, at den copy-paster formlerne, men den skifter også fortegn herover fra D til E. Så nu har du de her, men de divideres med det samme tal, og derfor ser du, hvor meget det er i forhold til indekseringen. Du har 100 her, men så har du ekstra 6% her, men du har også minus 10% her, eller 2% her. Det kan hjælpe dig med at få et meget bedre overblik på større tal, som ikke vil være overskuelige ellers.